vi har Mads Bo som næste deltager, men vi har ikke nogen for ham at kæmpe imod, så vi har taget wildcard ind, og det er vores DJ. Nede på Balkan Beats har vi Lukas! Lukas, som vi kalder ham. Du er bare skidesur over, at du ikke gik videre. Jeg er sgu da videre. Det er dig, der ikke er videre. You take the money, and then we share. Jeg var nødt til at det er penge, der trækker. De er lille, der er lidt Leprechaun. Jeg tænkte, du skulle også have tabt bare virkelig svårt. Han har det noget. Kasper, han har bare en dårligdom omkring sig, og så håber han på, at det går bedre. Jeg har set 5 billeder. På min Facebook. Jeg tænkte bare, at man ikke kunne... Det er der lidt. Kan du uploade til den der gruppe der? Finger alt. Hvis man har det. Jeg ved ikke, om man har adgang til det. Jeg har ikke det. Kasper, der ved det. Jeg tror, at Masola, det er ham, der har det. Jeg tror nok, jeg holder med DJ'en. Det vil ikke høre, når vi får en person. Det hedder det så også. Ja. Råline. Rune nok også arbejder sig for at tage godt, at man er og lidt bedre. Nej. Det skulle godt være, jeg kommer i gang med dem, jeg vender lidt bedre, men så laver jeg også der en gang imellem. Det er det, så sætter jeg hygge. Eller prøv at sætte det under. Det er hygge. Ja da! Det er flot wildcard. Den har overførsspænding i hvert fald. Hold den lige i munden. Ej, hvor er I onde. Midt alt. 3, 2, 1, nu! Altså, Mads Ole. Hvad peger I på? Jeg kan ikke se det. Kan I ikke se hele den energi? Ghostbusters. Det holder fandme ikke, hvis DJ'en han vinder, for han får allerede penge for at være her, ikke? Altså. Det duer jo ikke. Det gør der var en, der klappede den gang. Det er da ret. Ja, men han vinder sgu ikke.